Tøjet skal vaskes og vinduer pudses, og opvasken du ikke fik klaret i går. Sengen skal redes og skægget skal stusses, men er det nu ikke så meget man når. Jeg kunne sige til Åse, smæk mine baller, pisk mig som heste, der førhen var føl. Men sofaen trækker, og dynerne kalder, og køleskabet er fyldt op med øl. Jeg kunne også gå ind og tage mig en sludder med Helge og få et befriende grin. Eller skulle jeg vælge nu at gå ud og tage toilettet med vand og klorin? Tankerne virvler rundt i mit hoved, det er ikke så nemt at få begyndt. Støvet er gråt på skæg og kommode, men her står der bøger og smånips til pynt. Og det gider jeg ikke flytte, men så er der avisen, den skal man jo læse, og formiddagskaffen, den hører med. Nå for satan, bøtten er tom, en pokkers fadæse, skoene på, man må hellere gå ned. Når nu man er nede, ja, så kan man lige så godt gå hen og hilse på Dorf i hans købmandsbutik. Han er en ven af de bedste, jeg kender, en formiddagsbajer, en udmærket skik. Og så sidder man jo derinde i baglokalet, og radioen spiller, og rådhusets klokker forkynder for mig, at nu er den 12. Så er der pludselig noget, der lokker, et stykke med sild og en snaps, der er kold. Frokosten lægger sig tungt i min mave. Det vil være fornuftigt at lægge sig ned. Søvnen, den er en guddommelig gave. En snaps mere blop, og så er der fred. Snart er man faldet sødt hen i sin dvale, og når man så vågner, ja, så er man ladet. Så ud under bruseren og lade sig svale. Man er som et nyfødt barn efter et bad. Ude i køkkenet står poser med skrald i. Dem skulle jeg egentlig have båret ned. Men se, der ligger jo en pibe med tjal i. Jeg sætter mig ned og fyrer en fed. Før man ved at det er timerne gået, TV'et tændt og dagen forbi. Det var måske ikke så meget jeg nåede, men i morgen så går jeg for alvor i krig.